Valgkampen blæser afsted, og politikerne bliver dagligt udfrittet deres holdninger til alverdens emner. I aften lader vi politikerne tage en slapper. Der bliver ingen valgflæsk i denne debat. Vi vil i stedet helt ind og gnave i den politiske mørbræd. Det er et løfte, men det bliver også aftens sidste. Vi vil prøve at finde hoved og hale på den her valgkamp. Hvem er kommet bedst ud af starthullerne? Hvad er det, der har været på dagsordenen? Og hvad vil de enkelte partier egentlig? Det giver vi jer svarene på i løbet af de næste 50 minutters valgdebat. Velkommen til. Så vil jeg først gerne byde velkommen til aftens deltagere. Ved siden af mig har jeg Nea Paulsen, som er leder af journalistuddannelsen på Elise Medusa Fik og politisk kommentator. Vi har Inunguaq Petrusen, som er ekspert i politisk spin. Og så har vi Daniel Thorleifsen, der ligeledes er politisk kommentator og leder af Grønlands Nationalmuseum. En helt frisk meningsmåling, lavet af Opinion for KNR og Danmarks Radio, fortæller, at IA står til at blive Grønlands største parti, og Partinalarak stormer ind som det tredje største. Tværtimod så ser det ud til, at den afgående koalition får smæk af vælgerne. Daniel Thorleifsen, når vi ser på den her meningsmåling, hvor meget tror du, vi skal regne med, at valgets afgørelse kommer til at ligne den? Sådan nogle opinionsundersøgelser er jo et fingerpeg om, hvordan vinden blæser lige aktuelt i de sidste 14 dages tid. Men når det er sagt, så kan man også sige, at meningsmåling, også fra forrige måned, og sammenlignet med den, vi har her, er der ikke sket de store ændringer, bortset fra, at der er sket nogle bevægelser. Men det vil være et fingerpeg om, hvor de bærer henad med det her tal. Så vi kan godt sige, at det her det er i hvert fald helt klart en tendens, der begynder at tegne sig. Der er en tendens, i hvert fald for et parti, ser det ud til, de kommer jeg tilbage til, det er Partinalarak, som konsoliderer sig og udvikler sig med hastige skridt, men de kommer vi tilbage til. Ja, det gør vi nemlig. Nea Paulsen, hvad er det for nogle temaer, du har lagt værk til indtil videre i den her valgkamp? Det er for eksempel programmet omkring økonomi, Grønlands økonomi og arbejdsløshed, socialt elendighed, fattigdom. Man generelt mangler, eller det jeg savner i debatten omkring Grønlands økonomi, det er, at kandidaterne mangler reelle fingerpeg om, hvad skal vi satse på af muligheder, hvad er konkrete projekter, store projekter, der burde være i gang nu, ud over råstoffer og fiskeri. Og du er absolut ikke enig om at gå op i økonomien. Vi ser lige her de punkter, som vælgerne har sagt er de vigtigste. Det kommer på en grafik her. Ja, og der kan vi se, at arbejdsløshed, det var lige den forkerte. Kan vi lige få den næste? Ja, men den grafik, der nok kommer lige straks, den viser, at økonomien og arbejdsløsheden, det er arbejdsmarkedet, det er de to vigtigste. Hvordan synes I, de enkelte partier, de er lykkedes med at ramme de her temaer og få budskaber og have nogle svar til de her temaer? Jeg synes, at i debatten omkring arbejdsløsheden i Grønland, der var der meget enighed om, at man skal ikke dykke videre i folks elendighed, hvorvidt de kunne betale sig at hente sociale ydelser, eller om man skal søge arbejde.
Men det er man ligesom bange for at snakke højt om, efter min mening, i stedet for at være mere konkret om, hvad skal være fattigdomsgrænsen, og hvad skal man satse på af tiltag for især grupper som helt unge arbejdsløse rundt omkring. De savner jeg i hvert fald konkrete forslag om. Så du mener, at der er lidt tabu i forhold til at tage virkelig fat om roden af problemerne? Ja, det er ligesom man gerne vil gå uden om de reelle problemer, der er omkring arbejdsløshed og ydelser. Så lykkedes det også med vælgernes dagsorden, hvor vi kan se økonomisk politik, arbejdsløshed, arbejdsmarkedspolitik og så uddannelse og forskning og så fremdeles. Inunnaq Petrussen, hvad har du særligt bidt mærke i ved de her emner, der har været op? Det er selvfølgelig spørgsmålet om uran og spørgsmålet om lufthavnen nede i Qaqortoq. Og så selvfølgelig også budskabet om stabilitet. Det er det ord, som hele tiden kommer frem og tilbage gennem hele valgkampen. Det er stabilitet. Folk vil have stabilitet, og politikerne, de lover os. Eller alle partier lover stabilitet. Ja. Lige hurtigt gå ind omkring valgdebatterne også, som jo har startet med de her store debatter med masser af mennesker, og så er det gået ned i emnedebatter, og i morgen der bliver det så gå i gang med head-to-head-debatter med kun 2 partier. Hvordan synes du, at det har påvirket, den her form har påvirket valgkampen indtil videre, Daniel Thorleifsen? Det har indtryk af, at man blandt vælgerne har taget godt imod den nyskabelse, der er sket i KNR med emnedebatter. I stedet for de vedvarende forsamlingshusdebatter, som ikke får kandidaterne til at udtrykke sig helt præcis. De, der har gjort den her valgkamp og få en positiv effekt, det er, at vælgerne også får lejlighed til at høre i dybden om, hvad de er for nogle emner, som kandidaterne har som deres hovedbudskab. Og de går man i dybden med, og det har været en positiv nyskabelse, som man har fået, eller som er blevet godt taget imod af lyttere og vælgere. Inunnaq Petrussen, ser du nogen forskel på, hvordan de her kandidater de ligesom agerer i de her offentlige debatter, og så når det er lukket et studie for eksempel? Ja, hvis vi tager de offentlige debatter, der har været på tv, så er det jo, som man siger, det har jo været mest positivt. Men der har også været nogle kritikpunkter, hvor man så, at det var journalisterne, som faktisk havde taget dagsordenen, og det var dem, der styrede hele forløbet, og de kunne sagtens stoppe en kandidat, mens vedkommende er ved at tale. Og det er faktisk noget, som tvinger kandidaterne til at være mere konkrete, være mere direkte og tænke meget hurtigt. Det vil sige, at det bliver tvunget til at få deres budskaber ud meget, meget tydeligere. Hvordan påvirker det de her kandidater, at den her vilde stemning, der jo har været nogle steder med hujen og klappen, er det noget, der påvirker, om ikke budskaberne, så i hvert fald den måde, de bliver leveret på? Det er det klart, at når der er mange derude og hæpper bagved, så er man tilbøjelig til at være mere populistisk. Man lover en masse ting, og så får man bifald, sådan at de fremstår i tv, at det er de temaer, som er meget, meget populære. Så nogle kandidater, som er retorisk meget hurtige og lover mere og kan farve et emne meget positivt, det er dem, der får bifald i den store forsamlingshusdebat, der foregår, mens man i de der lukkede rum, hvor man skal snakke sagligt, der er man tilbøjelig til at være mere realistisk. Så man kan måske næsten da se en tendens til, at folk har mere
lover mere væk simpelthen i de store debatter? De gør det, og det var der også tydeligt tegn på først i Ilulissat, hvor der var en kandidat, der sagde, at jamen, vi skal have fri kvoter, og andre, som lover guld og grønne skove, og fik et stort bifald. Det kan man i hvert fald tydeligt mærke. Jeg synes også, at der er tendens, at folk lægger mærke til, fordi her, du har jo lige sagt valgflæsk, der bliver også snakket om valgmatdæk. Det er faktisk noget, som folk er begyndt at have i tankerne, at hvad er det, og hvad betyder det? Det er faktisk noget, som folk er begyndt at tænke over. Ja, godt. Nok om det overordnede for nu. Nu vil vi lige ind og se lidt mere på de enkelte partier. Vi starter med Parti Naleraq. De banker afsted i den seneste meningsmåling med 14,8% af stemmerne. Nea Paulsen, hvad er det, de gør rigtigt? Det er Hans Enoksen, der har taget en del af vælgerne fra Siumut. Og så at han har samlet en flok veltalende, de direkte snakker til fiskerne og andre, som har det lidt svært i hverdagen. Som de bruger blandt andet også meget at være grønlander som middel, altså at man ikke skal være undertrykt i sit eget land. De sælger for dem. Plus at det er en samling af veltalen både på dansk og grønlandsk. Så han kommer til at stjæle mest fra Siumut, men også måske fra andre partier, Inuit for eksempel. Ja. Men det er primært der, de har hentet deres stemmer, Siumut og Parti Inuit-familie. Ja, det tror jeg. Inuk Petrosen, hvad for nogle budskaber er det her nye parti, de slår sig op på? Ja, det er faktisk et meget bredt parti, fordi at de ting, de fokuserer på, for eksempel, som hun lige har snakket om, det handler om fiskeri og grønlænderen. At grønlænderen er det vigtigste, og at det er meget identitetspræget. Men samtidig så er der også på den anden side i samme parti, Per Rosen Petersen, som er veluddannet og snakker rigtig godt, og ved en masse ting om de emner, som han snakker om. På den måde så er det allerede bredt, men alligevel så er det også en meget ung kandidat, den hedder Benigno Møller. Det vil sige, så på den måde så kan de samle de unge kvinder, veluddannede, og så de gode gamle traditionelle grønlandske værdier. Ja. Hvordan adskiller de sig fra Siumut, som i hvert fald Hans Enoksen jo er brudt ud fra? Jamen, altså, da han brød ud af Siumut, der sagde han, at det var mest på grund af den sociale ulighed, der er blevet skabt i løbet af de sidste 30 år, som man ikke har gjort noget så meget ud af, at det er det her, han vil stå for. De rige bliver rigere, og de fattige bliver fattigere. Det er den sociale skel, der bliver større og større, som han har sagt, at det er en af hovedmærkesagen, at han vil arbejde for. Og det har han formået at sælge også til befolkningen, som i mange år har hørt om den her problematik, men som tydeligvis bliver større og større, og ingen har gjort særligt noget ved. Er der ellers noget, du har lagt mærke til, de virkemidler, de bruger, eller noget andet af det, de slår på? Ja, jeg vil godt sige noget om det. For når man snakker om politik, så er der det realpolitiske ting. Det vil sige, det er faktisk de ting, som de siger, og de ting, de lover. Men det andet aspekt af det er symbolpolitik. Det handler mere om alt det, der ikke handler om politik. Det vil sige, hvordan ser man ud? Hvordan siger man tingene? Og det er symboler, som man sender ud, uden at se noget. For eksempel, hvis vi tager Hans Enoksen, han er fyldt med grønlandske symboler, for eksempel. Han taler kun grønlandsk. Han kommer fra en bygd,
Jeg har set et billede af ham, hvor han har skudt en isbjørn. Hvor mere grønlandsk skal det være? Og han drikker ikke, og han ryger heller ikke. Det vil sige, uden at sige noget som helst, så har han allerede de ting, som symboliserer et godt person eller en god grønlænder. Og det er faktisk noget, som kan vægtes lige, når man snakker om realpolitik og symbolpolitik. Det er faktisk noget, som folk kigger på. Er det noget, I er enige i? Det? Ja. Jamen altså, det betyder noget, at man også har en omdømme. Altså Hans Enoksen har jo været landsstyreformand i mange år. Og han har mange stemmer i bygderne, fordi før i tiden, der taler om, at de er bygdernes kår. Han arbejder for, at han er minimand, men har været statsmand, hvis man kan sige det på den måde. Alt sådan nogle betyder givetvis også ind på en positiv måde. Men han slår sådan lidt på det nationalromantiske, kan vi godt sige. Hvad betyder det, at han jo har siddet som leder, og kan vi så godt sige, at han jo også har nogle lis i skabet, og der er mange ting, han måske ikke helt er lykkedes med. Hvad betyder det for ham nu? For eksempel bare ordet galaluk, grønlænder. Det er det stærkeste symbol, som en politiker kan bruge. Man skal bare starte sine sætninger. En grønlænder, eller galaluk, det er faktisk noget, som virkelig er. Det er noget, som alle kan forstå. Det er det stærkeste symbol, man kan bruge i grønlandsk politik. Men hvad i forhold til, at han jo har haft en del skandalesager i bagagen og sådan noget. Hvad gør han for at slippe afsted med, at det ikke bliver et tema? Jamen altså, vælgerne glemmer hurtigt. Det gør man ikke bare her i Grønland, det gør man også mange andre steder. Den fortid, som skete for 15 år siden, den er glemt. Men det man lægger mærke til, det er de positive ting, som man har udført. Hans Enoksen har mange venner i bygderne, og han er berejst alle steder i Grønland, og har en masse kammerater, hvis man kan sige det på den måde, som ser ham som en potentiel politiker, som man sagtens kan bevare. Yes, vi springer over på den helt anden side af det politiske gære og ser lige på demokraterne. De ser ud til at gå en lille smule frem til små 10%, 9,6%. Hvad har deres strategi været, Nea Paulsen? Der er sammenhold i gruppen. Det kan man tydeligt se, og en god blanding af kvinder og mænd, som har været velforberedt på en valgkamp, og som har nogle anderledes liberale budskaber, og som er genkendelige på den måde, at Tassut i sin tid har haft de mærkesager, som demokraterne nu har. Som er sådan de borgerlige eller liberale? Ja. Privatisering og lavere selskabsskat. Ja. De har taget stemmerne fra Tassut. Ja. Er der noget, du særligt har lagt mærke til ved demokraterne inden nogle gange? Ja, det handler om, hvor liberal kan man tillade sig at være her i Grønland. Det er faktisk det, som så kommer deres stjerneskud af i demokraterne. Nivi Olsen, som virkelig stormer frem og meget kontant og konkret siger sine meninger, som er meget liberale. Og det er faktisk, hvis man tænker i det der spindområde, jeg ved ikke, om det er sådan bevidst, men det kunne jo være, at man har sendt et prøveballon op ad sted, for at se, hvordan vil befolkningen reagere på, hvis man så overhovedet som muligt er liberal. Og det har hun virkelig, virkelig klaret godt. Det vil sige, så ved hele partiet, at det kan man sagtens, og det er faktisk den vej, vi skal gå hen. Så Nivi Olsen er en prøveballon, de sender afsted for lige at teste vandene. Hvordan reagerer folk, når hun siger, sådan her er tingene? Det kunne det være, eller jeg kan også tage meget fejl, men det kan det være. Hvordan oplever du deres kampagne? Altså, de har selvfølgelig taget mange fra Tassut, som også har en tilsvarende nedgang som demokraternes fremgang. Men det, man også lægger mærke til, det er lederskiftet. Deres ledere har været, så at sige, danskere, dansksprogede,
Jens B. Frederiksen, som ikke snakkede så godt på grønlandsk. Nu har de fået en leder, der både er veltalende på grønlandsk og på dansk. Og det kan meget muligt betyde, at de har fået en større sympati. Og nu har den også fået tag på bygderne. Nu kommer deres stemmer både fra bygderne og fra byerne. Muligvis fordi, at de ser, at deres ledere også har nogle budskaber, som går godt igennem på grønlandsk, hvor han er meget veltalende og velformulerende og forklarer tingene på meget forståeligt grønlandsk. Jeg tror også, det kan have spillet ind i deres fremgang og deres tag på ikke bare storbyen her i Nuuk, men også andre steder. Demokraterne, de prøver sig lidt frem med noget, man kunne nærmest kalde en rene ord for pengene-kampagne, hvor vi er meget kontante. De læner sig meget op af eksperter, men altså, bliver det nogle gange for meget med det her nærmest embedsagtige, eller hvordan fungerer det i forhold til vælgerne, tænker I? For eksempel, her sidder vi jo, og overskriften er ekspertpaneler, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Efter min egen mening, så synes jeg, at her i Grønland, så er det ikke så stor tiltro til eksperter. For eksempel, da meningsmålingerne kom, så er der ikke så mange positive tilbagemeldinger omkring det. Og så tænker jeg, hvad ved de? Hvor kommer den fra? Det er faktisk, jeg ved faktisk ikke, hvordan det kan påvirke demokraterne, når de læner sig op af eksperter så meget. Vi kan jo se, for eksempel, de står i stor modsætning til Naleraq, hvor de siger, at vi kan ikke bruge Torben M. Andersens udtalelse til noget, fordi han er en, der kommer udefra. Og der går demokraterne i så den stik modsatte retning. Hvordan tror I, det påvirker vælgerne, tænker du, Naja? Jeg tænker mere på, at de har været igennem en krise efter valget sidste år og komme op igen. Det betyder meget, at det har vist, at de kan overleve alligevel og har nogle mærkesager, som de brænder igennem med. Ja. Det liberale Grønland har jo nogle gange haft det lidt svært. Hvad er det, demokraterne alligevel ser ud til at lykkes med? Men altså nu, den meget stor forskel fra tidligere valgkamp og tidligere valg, det er, at nu har politikerne også befolkningen erkendt, at Grønland er i recession. Det vil sige, at der er en økonomisk tilbagegang for anden, tredje år i træk. Det, man skal lægge mærke til, det er meget, meget svært for et parti at sælge et budskab i nedgangstid, fordi der kan man ikke love guld og grønne skov. Det, man skal vende sig til nu i nedgangstiden, det er at forklare, hvordan løser vi vores reelle økonomiske problemer. Og det er ikke noget, der sælger, og derfor har man meget, meget svært ved at i en valgkampsituation at sige, jamen vi kan ikke love jer noget, fordi det har vi ikke råd til. Og det er den, som IA har svært ved at forklare befolkningen. Og derfor har dens momentum lige efter Hammerens fald en stor momentum, hvor det spåede til at være på 42% og senere 40%. Nu er den gået ned til omkring 36%. Ja. Det vil sige, at man skal være meget, meget omhyggelig med at forklare, hvad man ikke lover. Og det er det, man skal vende sig til i en situation, at nu er det altså realpolitik, vi skal snakke om. Og det er det, som gør, at den er forskellig fra tidligere. Men demokraterne og realpolitik, hvad tænker du? Hvordan tænker du, det fungerer? Lige præcis. Han siger jo også, at vi må erkende. Det er faktisk det ord, som de også bruger rigtig, rigtig meget. Vi må erkende, at økonomien har det sådan her i Grønland lige nu. Og vi må være realistiske. Det er også et andet ord, som de også hele tiden bruger. Man må være realistisk, og derfor kan man ikke love så meget. Men det, de kan sælge, det er frihed. Det er deres største budskab. Mennesket skal have frihed til at gøre det, man har lyst til. Det er det, de kan sælge. Frihed.
Så skal vi videre til sidste valgs helt store vinder, Siumut. Siumut kom ud til den her valgkamp med en skandale hængende over hovedet og generelt et ret tumultarisk regeringsforløb bag sig. Nea, hvordan tænker du, de lykkedes med at lægge det bag sig? Det er i hvert fald Kim Kielsen var i hvert fald god til at komme op igen. Men det koster jo at have haft en leder, som for det første har splittet partiet internt, og så kom med den store skandale. Der kan man allerede se, hvor straffet det er blevet i meningsmålingen her. Men trods alt det, så klarer de sig i valgkampen, men de lover meget. De lover enormt meget. Men så kan man måske også snakke om, hvad skulle det ellers gøre. Inge Petersen, hvad tænker du, at Kim Kielsen og Siumut, de ligesom har prøvet? Hvad har du lagt mærke til, de prøver for at komme med ind på banen igen her? Jeg læste på noget, som var baseret på flere journalisters interview. Og det handler om spin. Jeg ved ikke, om jeg skal forklare, hvad spin er, men det handler om, på hvilken måde skal man se sandheden på. Fra hvilken vinkel skal man se sandheden på. Og det er faktisk noget, som Siumut er eksperter til. Og jeg skal sige, at spin, det er ikke noget dårligt. At have spin-doktorer, det er nødvendigvis ikke noget dårligt. Men så kan man sige, at deres sidste sejr for 1,5 år siden, det var baseret på, det var en perfekt valgkampen for Siumut. Og især sidste gang, der brugte de en spin-metode, som hedder post-truth politics spin. Det vil sige, at man gentager ting om og om igen. Og det vil sige, at man gentager den så meget, at det faktisk lyder rigtigt for de fleste mennesker. For det, du siger, det er også, den hedder efter sandheden politisk spin. Ja. Så man gentager noget nok til, at det bliver sandt, eller lyder sandt i hvert fald. Ja, lige præcis. For eksempel, da man snakker om, at IA og Demokraternes koalition, at det har faktisk gjort sådan, at bygderne, man tænker ikke over bygderne mere, og der er nedgang i økonomien, og det sker alle mulige dårlige ting der. Og det blev det ved med at sige hele valgkampen. Og det er faktisk noget, som man begynder at tro på. Selvom det kan være sandt, eller om det er falsk, det betyder ikke noget, men... Og der IA og Demokraterne prøver at forsvare sig ved at sige, nej, prøv at se tallene her, så er det allerede for sent, fordi man har gentaget det så meget. Så altså en politisk meget vellykket mission med ligesom at få folk til at se tingene fra deres synsvinkel? Ja, den aggressivitet, som de havde før, det har det desværre ikke lige nu. Det er ikke lige så aggressivt, som de var sidste gang. Men de har nogle ting, som de er rigtig, rigtig gode til at få deres budskaber ud. For eksempel, de har de 4 søjler, og det er det, de gentager. Og hvordan skal vi få økonomien op at stå igen her i Grønland? Hvad har Siumuts budskaber så været i den her nye valgkamp? Jamen altså, noget af det, man lader mærke til, det er også den kritik, der kom overalt. At de har været for eneherskende med et spinkelt flertal. Nu spiller de på, at nu skal der være brede forlig. Det vil sige, at man appellerer samtidig til sine modkandidater, samtidig med, men også fremstår som samarbejdsvillige. Nu, hvor der er nedgangstider, så skal vi være fælles om det. Den tema, som bliver startet fra nogle andre, den har de taget til sig og brugt det som om, at nu vil man samarbejde, nu vil man gerne fremstå som den, der vil samarbejde med bredt i hvert fald. For kritikken har været på, at de store spørgsmål, det bliver afgjort med én stemmes flertal, og det vil man selvfølgelig i den her sammenhæng klemme hurtigst muligt og appellere til vælgerne og sige, jamen det her store økonomiske spørgsmål, det kræver brede forlig, og det har man slået meget kraftigt på, og
gentaget og gentaget. Er der nogle steder, hvor I ser, altså det er lidt blødere tilgang, så måske så er der nogle særlige steder, hvor man ser, at de virkelig vil det her samarbejde? Jamen altså, det må de gøre, også i den erkendelse, at Siumut bliver brækket midt over, hvor der kommer et nyt parti. Bare af den grund, der er det helt nødvendigt for partiet at skulle samarbejde, fordi den her med spinkel flertal, hvor de også bliver væltet fra egne rækker, det vil de nødigt gentage fremover. Derfor appellerer det meget bredt til de andre. Jamen, det var også det, Kim Kielsen fremlagde i sin tale, da han skulle blive formand for Siumut. Det var faktisk en af hans sager, mærkesager, at der skal være et bredt forlig. Nea Paulsen, hvad tænker du, sådan, når du ser Siumut, i stedet for Aleqa Hammond, så er det Kim Kielsen i spidsen. Hvilke forskelle er der på de to politikers måde at kommunikere på? De har meget forskellige måder at udtrykke sig på og formulere sig på. Aleqa er velformuleret og sproglig. Hun kan flere sprog end Kim kan, for eksempel. Men der er den der genkendelige folkelighed i Kim, som tager mere den minimand. Det tror jeg, at det betyder for deres, i hvert fald for hans lederskab, at han er god til at snakke med den minimand. Så en periode, hvor en del af opgaven for Siumut jo også er at genvinde troværdigheden. Hvad tænker I, at en leder som Kim Kielsen særligt kan bibringe der? Jamen, det bliver lidt svært, fordi Siumut er i dag et parti, hvor næsten halvdelen af deres vælgerskare er over 56 år. Det vil sige, at der er nogle folk, som stemmer helt automatisk. Mens hvis du vil fange nogle nye vælgere, nye unge vælgere, så må du hente dem fra nogle andre. Det bliver en svær opgave at skulle løse som ny partimand eller partiformand, fordi du har en base, så at sige, som bliver ældre og ældre. Det vil sige, at partiet risikerer at blive mindre og mindre, medmindre du fornyer dig. Og det må den nye formand arbejde for. Det vil sige, fornyelse af sin ideologiske grundlag også. At rette den sådan, at den også appellerer til det unge. Så han er måske ikke manden, der kommer med det helt nye og det fornyende, men er han ikke lykkedes meget godt med ligesom at mindske katastrofen og ligesom få også Aleqa Hammonds bilagssag, den fylder jo egentlig ikke så meget længere. Hvad er der blevet af den? Jamen altså, jeg tror ikke, det er alene Siumut, der har nedtonet den. Det har man alle sammen. Man har appelleret for, at på grund af den politikerlede, der opstod, eller der også kom igen, det er alle de politiske partier interesseret i. Derfor debatterer man den kortvarigt, men har ellers slået til lyd for, at nu skal man altså fremad og videre derfra. Så den store katastrofe, det bliver ikke afværget af Siumut som sådan, men af alle partier i enighed om, at det her, det skal aldeles ikke gentage sig. Så man er ligesom blevet enige om, at nu kridter vi banen op igen og starter på en valgkamp, hvor vi taler politik i stedet for skandaler lige nu? Lige præcis. Det var det, der skete. Selvfølgelig kom de frem med diskussioner om etik og moral, og det kunne man jo se. Man bliver forskrækket over hele linjen, hvor katastrofalt det kan føre til sådan noget, ikke? Jeg synes, at det har klaret det meget godt, på trods af, at der er sket alt det der ting. De er jo heller ikke gået så meget tilbage, altså relativt set. Hvad er det, de trods alt så er lykkedes med? Ja, fordi
Deres budskab er meget, meget klare. Og Kim, jeg tror, han faktisk har formået at samle partiet igen. Og jeg tror også, at det bliver et mere bredt parti, fordi man har også fået de unge kandidater med, for eksempel Henrik Kielsen, som er faktisk en af overraskelserne, fordi han klarede det så godt. Han er kun 21 år, men han er veltalende, og så det overraskende er, at han er faktisk lidt liberal i forhold til, at han er siumutter. Det er faktisk noget, som er lidt spændende at dykke ind i, for jamen, jeg synes bare, at han har klaret det rigtig godt. Hvad med i forhold til det her? Nu talte du om post-sandhedsspin. Hvordan er det noget, de kører videre på, eller har de ændret strategi lidt der? Især med de ældre, så handler det nok mere om følelsesspil, hvis man kan sige det. Det handler om, man går direkte ind på folks følelser og identitet, og det er at være grønlænder. Men så er der også noget, der hedder catch-all parties, det vil sige, man prøver at tage nogen fra demokraterne, for eksempel med Henrik, fordi han er ung, og han er mere liberal end de fleste måske. Så en lidt bredere favnende strategi. Ja. Vi går videre, før at vi fortaber os helt i det her. Før vi går videre til de 3 øvrige partier, så kigger vi lige en smule på vælgernes profiler. Ja, og det er så alder og partivalg, hvor vi kigger på her. Og Daniel Thorleifsen, hvis vi nu ser på Siumut, så er 41,9% af deres vælgere over 56 år, ifølge meningsmålingen. Hvad tænker du, når du ser det? Jeg tænker straks på de forrige 20 år i Grønlands politiske historie. At Atassut havde på et tidspunkt i sin storhedstid, da de var lige så store som Siumut, kendetegnet ved, at dens vælgere var folk over 50-56 år. Og dengang spåede vi, at med den vælgerbasis, de havde, så vil de gå en vej, og det er tilbagegang. Og det er faktisk sket over hele linjen, hele perioden. Nu er Atassut jo nærmest elimineret. Den rolle, eller den placering i Grønlands politik med Siumut, som har så mange ældre stemmer, det bliver fremover også tendensen for de parti, at de går tilbage i sin grundsubstans vælgermæssigt. Så det er det, som er ved at kendetegne. Og det kan man også se allerede dengang med IA's unge vælgere. Ikke? Der vil de gå fremad hele tiden, og det var det, der skete også. Så på den måde er det i dag sådan, at IA og Siumut, de er næsten lige store, og der er en tendens til, at IA bliver større og større, mens Siumut, vi går nedgang. Sådan er politik med den alderssammensætning, som vi ser her. Hvis du har en... Så hvis Siumut, de skal ligesom genvinde deres position også på sigt, hvad skal de så gøre? Ja, men der er også der er flere ting i den. Det er selvfølgelig skal de kapre unge stemmer, men deres løften for bygderne også er utrolig mærkbart, fordi deres primære vælgere også fra bygderne. Sådan at hvis du ikke også tænker på den aspekt. Altså nu snakker vi om spænd. Hvis jeg var spænddoktor, så ville jeg da trække dem i den retning, hvor de også skal tilgodese byerne, for eksempel. Og i byerne, der er der unge mennesker. På den måde vil du også prøve dig mere bredt, hvis du vil kapre stemmer i hvert fald. Ja. Hvad med Partii Naleraq? De har 17,1% af de 18-34-årige, og de klarer sig faktisk også rigtig godt i byerne og har flere kvinder end mænd. Naja, hvad tænker du, når du ser deres profil? De har nogle unge vælgere. Altså, de har fanget nogle nye
der søger efter nye muligheder. Det kan man tydeligt se. Altså, de har unge vælgere, kunne man se. Men generelt for partierne, de viser jo, hvor hårdt tiltrængt det er at forny deres ideologier rundt omkring, især de gamle eksisterende partier. De bliver nødt til at forny deres ideologier, fordi de unge vælgere er på vej, og nu den længe ventede generationsskifte rigtig kunne mærkes måske her til valget. De grønlandske vælgere, er det svingvælgere, eller hvordan er det grønlandske billede egentlig? Grønlændere stemmer meget stabilt, hvis man tager de store briller på. Man stemmer på dem, man kender. Man stemmer dem, der kommer fra deres nærområde. Det er meget lokalt præget. Hvis du kigger på, hvem de stemmer på i de forskellige byer, så kan man tydeligt se, at de stemmer på deres egen og deres familie og deres nærhed. På den måde er det også meget vigtigt, at man har sådan lokalt forankrede, stærke kandidater i de forskellige byer. Og det har Siumut faktisk formået at gøre i mange, mange år. De har haft sådan nogle lokalt forankrede, stærke mænd, hvis man kan sige det på den måde, som har tiltrukket meget. Nej. Det kan man også se på, hvordan de melder ud omkring kommunernes sammensætning. Altså, de lovede først, at man skal evaluere kommunalreformen i starten af det nye år. Nu melder det allerede om, at kommunerne skal blive flere, og at det tager hensyn til Østgrønland, som er meget mærkbart, hvor Qaasuitsup-kommunen i forvejen er debatteret. Men det overrasker mig, at det også vil dele Østgrønland. Ja, tiden den går, så vi må skynde os videre. Men Atassut, de falder fra 8,2 til 5,7%. I Nuuk. Hvad ser du, der sådan er gået galt for dem? Nu hører vi, at deres vælgere bliver ældre og flere af dem. Er der andet sådan i strategisk? Jeg tror, det handler mere om ideologiforvirring. Fordi deres gamle ideologi, som er blevet lidt overtaget af demokraterne. Hvad skal man så fokusere på? Nu har det prøvet at snakke om menneskeliggørelse af lovgivningen. Det har det snakket om, men det mangler det er jo en stærk leder, som kan lede dem og vise den rigtige vej. Det er faktisk noget, som det mangler. Ja, fordi vi kunne også se i meningsmålingen, at Knud Christiansen der var kun 19%, der troede på ham, og faktisk var der hele 20%, der ikke kendte ham, eller i hvert fald ikke kendte hans politik. Hvad tænker du, når du ser det? Jamen, de er helt klart en af kendetegnen ved de parti, at deres ledere har været usynlige igennem de sidste 10 år. Deres formand har ikke været medlem af Inatsisartut, og de har kun sporadisk været i Inatsisartut og er meget mindre kendt. Derfor, for at køre et parti, skal man have en stærk og synlig leder, og det har Atassut jo ikke formået at gøre, hvor den her meningsmåling også peger på, at der er ingen, der kender Knud Christiansen. Ja, så det bliver de straffet for. Vi går videre til Parti Inuit, hvor at Nico Olsen og Parti Inuit jo i 2013 stormede ind. Nu kæmper de alvorligt for at få et enkelt mandat ind. Naja Paulsen, hvad er det, der ikke er lykkedes for dem den her gang? De har ikke uvist stabilitet inden for partiet. Altså, når man kigger på deres hjemmeside og formålsparagraf, der er ikke noget kød i deres udmeldte programmer. Altså, man kan ikke læse sig frem til, hvad er egentlig deres partiprogram, blandt andet. Plus, at
de har haft en del problemer. De kommer ikke igennem med deres forslag i Landstinget, og det startede dårligt, hvor Nico Olsen blev vraget fra medlemskabet. Altså, plus at de har underskud i deres regnskab lige fra starten. Så de bliver straffet for manglende resultater simpelthen? Det er det. De kommer jo også lidt ind som protestparti. Hvad spiller det ind nu? Når man ser på de to store partier som Inuit Ataqatigiit og Siumut, de har jo mange penge, og de har mange penge til rådighed til at få hjælp udefra. Og de har hyret koordinatorer, og de har fået kender, eksperter, og det får folk udefra til at hjælpe dem meget strategisk og taktisk. Men desværre, så partiet Inuit, det er jo meget, meget lille parti, og med ikke så stor økonomisk rådighed. Derfor man kan godt mærke, at det ikke får hjælp, strategisk hjælp. Ja. Vi går videre til dem, der står til at blive Grønlands største parti, nemlig Inuit Ataqatigiit. De kom ind i den her valgkamp med masser af vind i sejlene. Deres modstandere havde jogget lidt i spinaten, kan vi vist godt sige, og de stod til at vandre direkte ind i regeringen. Hvordan er det lykkedes dem at holde momentum, Daniel Thorleifsen? Jamen altså, der er jo de første meningsmålinger, der skete, de spurgte jo 44%, og sidste måned var det 42%, og nu er det nede på 36%. De har mistet momentet. Og de skyldes til dels Grønlands økonomiske recession og den økonomiske tilbagegang. Den har de prøvet at sælge til alle og sagt, nu er vi i nedgangstider. Så vi kan desværre ikke love jer guld og grønne skove, og det er ikke noget, der giver stemmer. Men IA har formået at stabilisere sig omkring det her. Godt nok er det en fremgang på 2%, men måske næste gang ser vi 2% nedgang. Det ser ud til, at nu holder de der. Grunden til, at de har mistet momenter, det er simpelthen, at de kan ikke sælge, de har ikke formået at sælge den økonomiske nedgang og de problemer, som de påpeger hele tiden, hvis vi skal rette landet. De får ikke solgt deres budskaber simpelthen? Jamen, altså, de formår, altså, det er ikke noget, der sælger at sige, jamen, vi kan desværre ikke love jer noget, fordi økonomien er så dårlig, vi skal have rettet de op. Så derfor er deres momentum så at stige. Det virkelighedsbillede, de præsenterer, er simpelthen for kedeligt. Men trist, kan man sige. Ikke? Også, for det er realiteten. Der er nedgang. Ja, vi har jo set andre partier slå sig lidt op på at sige, vi er optimister. Vi tror på, at der kommer en mine, der kommer dit og det. Er de lidt for pessimistiske IA til vælgerne? En socialistisk parti evige program er jo, at folk lider. Og uanset hvor stor et velfærdssamfund det bliver, så vil det altid sige, at folk lider, dem skal vi hjælpe. Det er faktisk noget, som de skal spille med. Men så er der også det, at i de forrige valgkampe, deres vigtigste ord, der har altid været solidaritet. Men jeg kan ikke se den nogen steder nu. Jo, den står længere ned i deres andre værdier, men den står ikke som overskrift længere, solidaritet. De vil have det økonomien tilbage på sporet. Det er hovedoverskriften. Men til gengæld, hvis vi skal se på det lidt positivt for dem, så i forhold til den her meningsmåling, så står Sara Olsvig jo lige pludselig som den, de fleste vælgere peger på, som den, de gerne vil have som den næste leder. Hvad kan de bruge det fremadrettet til, hvis de skal have gang i det her momentum igen? Det havde jo Gubik, og han var en stærk og pompøs mand, som fangede folk, som tog folk. Men så blev han erstattet af Sara Olsvig, og ikke kun hende. Det er faktisk, man kan godt sige, at der er 3 partiledere i det parti. Det vil sige Aqaluk B.E. og Sara Olsvig og Juliane Henningsen. De 3, den nye generation, som sådan set udefra, det ligner noget, det vil gerne lave noget nyt. Det er det skal spille på. Hvad er det for noget, hvad ser du af positive ting for IA, hvis de skal genvinde, hvad er de lykkes med, hvis de skal have gang i momentum også igen? Det er stærkt lederskab, som er fælles, og det er stabilitet. Det
De viser, at de tænker på, ikke kun nu, men også, at vi bliver nødt til at tænke fremover, hvad skal vi gøre for at rette op på det hele og få fremtid for den næste generation. Vi tager lige en hurtig runde her til sidst i forhold til vælgerne. Der er jo, som vi har talt om, den her fordeling af stemmer, men der er jo hele 40% ifølge den her meningsmåling, som stadig er uafklaret. Hvad betyder det, når, hvordan kan man vinde de stemmer? Jeg tror, at vi lige skal korrigere den, fordi det er 40% af tvivlerne. Det er ikke 40% af vælgerne. Det er 40% af tvivlerne, som endnu ikke ved, hvilket parti de vil stemme på. Men samlet er det jo også 40%, som ikke har besluttet. Så er der dem, hvis man siger, hvis du virkelig vil pege på nogen. Jo. Altså, det man peger på her, ikke, det er, at de tvivlere, at der trods alt 20%, der måske kan finde på at stemme på IA. 15%, der vil stemme på Siumut. Mens resten, de ved det ikke. Og det er sådan, det er ikke, der er ikke noget udøvelse i det. Der er mange tvivlere op til et valg, og der er sågar sådan, at det forholder sig, at det er først, når man kommer ind i stemmeboksen, at man beslutter sig. Men her har man undersøgt, at dem er der 40%, der endnu ikke ved, hvad de vil. Der er nogen, der måske kan finde på at stemme. Så der er stadig noget at kæmpe om. Naja Paulsen, 40%, kan de her gå ind og ændre billedet fuldstændig? Ja, det kan de godt. Men de skal arbejde hårdt for det. Individuelt partierne imellem sig. Og de er allerede startet, kunne man høre. Hvad gør man for at fange de her sidste? Hvis man skal tro på amerikanske tegnefilm, fordi i Family Guy, der blev der et afsnit, der handler om det folk, den restgruppe, som endnu ikke ved, hvem det skal stemme på. Og ifølge dem, så handler det om at love dem så meget som muligt. Og det handler om at fange deres hjerter. Det handler om at lade være med at være så kompliceret og love dem ting, som er svært at forstå. Det handler bare om at ramme deres hjerter. Gå efter hjerterne. Det bliver aftenens sidste kommentar. Tusind tak, fordi I gerne vil være med. Det var den her valgdebat. I morgen er vi i gang med head-to-head-debatterne, hvor vi får besøg af Demokraterne og Atassut. Håber, I er til at se med på genhør.